Hej alle sammen, og endnu en gang velkommen til årets internationale læsedag, som vi jo også er med her på Hellebækskolen. Og i år skal jeg fortælle om en af mine læseoplevelser, og det jeg glæder mig til, for det er lidt en speciel oplevelse i år. Sandt at sige, så var jeg ikke den store læsehest, da jeg var barn. Det var sådan lidt tungt for mig en gang imellem. Men så fandt jeg nogle bøger, som jeg synes var rigtig interessante. Og det var sådan noget, som det hed Robinsonader. Altså at man læste tit om nogen, der gik ned med en båd, og så reddede sig ved land og klarede sig på en øde ø. Og en af dem, og den er ret sjov, den hed den hed faktisk Styrmand Flink. Styrmand Flink. Og den her Styrmand Flink, han var ombord på et båd, der hed Tasmanien, som sejlede rundt ned omkring Australien i 1865. Og jeg skal tænke på, at dengang var Australien sådan et øde land. Man kendte kun lige omridset af Australien, man kendte ikke rigtig, hvad der skete inde i det. Så det var meget spændende med nogle vilde aboriginer og sådan nogle ting, som man ikke rigtig turde være for tæt på. Det var spændende. Og ham er kaptajn Flink, som jo egentlig hed Styrmand Flink. Han kæntrer simpelthen med sin båd og får reddet den her familien Grafton ind på en øde ø. Og det er den her bog, den handler om det. Men det var ikke den her bog, jeg læste. Det er den samme. Fordi den her bog, den jeg har fået af min farmor og farfar. Fordi de vidste, at jeg havde læst den der bog, der hed Styrmand Flink. Så fandt de den her bog, som min oldefar havde haft, Søren Nielsen. Og se, hvad de har skrevet inde i den. Så de skrev i 1982, der var jeg 10 år gammel. Denne bog har tilhørt din oldefar, Søren Nielsen, Hesselby, det er nede ved Skælskør. Pas godt på den, kære Thomas. Det er mig. Farmor og farfar. Og jeg tør næsten ikke bladre i den, fordi den er så gammel. Bogen er fra 1901. Så det er altså en tusse gammel bog. Så nu skal I også jo finde jeres stil. Hvad er det, I synes er spændende at læse? Og er man lidt sådan, ligesom jeg var, da jeg var barn, havde det tungt ved at læse og finde bøger, så kan man så godt starte med sådan lidt Robinsonader der. De er virkelig sjove og spændende at læse. God læselyst til jer alle sammen.